Indslaget er præsenteret i samarbejde med Omen. Halløj, og velkommen til... Ja, er det onsdag eller tirsdag i dag? Det er torsdag, faktisk. Shit. Torsdag. Og det er kortstand på ordet, mand. Ja, det flyver afsted, når vi kører spilnyheder, og i dag er ingen undtagelse. Vi skal snakke cyberpunk, vi skal snakke noget nyt Monster Hunter fra EA, som ikke rigtig er Monster Hunter, men det ser spændende ud. Og så skal vi lige også runde noget Skull & Bones. Oh, ja, ja, det er ikke nødvendigvis en god ting. Nej. Men hvad hedder det? Og så har jeg måske en lille overraskelse til dig til sidst, hvis vi når det. Ja, så er jeg hype. Så er jeg hype. Ja, ja, jeg har holdt det skjult hele dagen. Alright, nå, men lad os starte med cyberpunk. Ja. Fordi at det er jo ikke nogen hemmelighed, at det lige har fået en renaissance her, efter at Edgerunners, som er animeen på Netflix, der er bygget over samme univers, har fået rimelig stor succes. Og vi er også rimelig begejstrede for den herinde. Det kan man se på hjemmesiden, der har vi et indslag om det. Mm. Men de har simpelthen ramt en milepæl, der hedder 20 millioner solgte eksemplarer på tværs af alle platforme nu. Damn! Ja, det er rimelig vildt, ikke? Jo. Også altså, til sammenligning, så tror jeg, The Witcher 3, som jo udkom i 2015 eller sådan noget, de har solgt 40 millioner, men det er jo så over mange år, ikke? Ja, ja, her er der kun rimelig hurtigt. Men vi kan se her på skærmen, der har vi en tweet fra Cyberpunks officielle Twitter, hvor de siger, hoho, 20 millioner er stiget afsted, ikke? Mm. Men altså, en ting, som jeg synes er sjovt, det er for eksempel, at hvis man skal holde op imod nogle andre ting, så starter de jo Valley for eksempel. Ja. Hvor lang tid tror du, det tog dem at sælge 20 millioner? Jeg vidste slet ikke, de var over på 20 millioner. Jamen, det er de. Jamen, så tror jeg nok, det har taget dem de 5 år. Det er nemlig rigtigt, ja. Har gået. Det er jo rimelig vildt, ikke? Det er jo også en rimelig stor succes, ikke? Man kan sige, det er en lille indie-ting, men stadigvæk alle ved, hvad Stardew Valley er, ikke? Mm. Og så, ja, der er selvfølgelig langt op til sådan noget som GTA 5. Ja. Eller sådan noget, ikke? De har over 100 millioner. Jeg har faktisk skrevet ned her. 170 millioner har de solgt, ikke? Det er jo også en helt anden kaliber. Men jeg synes, det var spændende, at Cyberpunk har ramt de der 20 millioner. Jeg tror faktisk, de sidste 2 millioner har de faktisk fået inden for de sidste 4 måneder. Det er fedt. Og det er garanteret på grund af det her med, at de har annonceret et nyt expansion pack. Mm. Så udvidelsespakke, som kommer her. Jeg tror, er det til næste år eller senere på år? Det kan jeg ikke huske. Men under alle omstændigheder, og så Edgerunners selvfølgelig, som er en fed anime. Og det fede er jo, at det er jo nogle rigtig legitte numre, der kan komme ud. Jo. Fordi normalt har vi set ting som for eksempel Overwatch, der har sagt, at vi har haft 40 millioner spillere, men mange gange har det været på grund af gratis weekend eller sådan noget. Mm. Cyberpunk er jo blevet solgt 20 millioner gange. Ja. Så det er altså det er big boys numre. Ja, det er det. Man kan sige, mange af dem det går også til, at der spillet... Inden spillet udkom, der var kæmpe hype. Ja, ja. Ikke? Ja, ja. CD Projekt Reds nye spil. Der havde de faktisk allerede på pre-order solgt 8 millioner eksemplarer. Okay, okay, det er fedt. Så det er kun her de sidste 12 millioner, de har hentet hjem på halvandet år. Ikke? Jeg sidder og det var jo en hård medfart. Det er rigtigt, ja. Fordi jeg sidder netop og tænker, tænk nu hvis alt det der Edgerunner hype, det var sket her. Men de havde slet ikke noget at fikse spillet over. Nej, ja. Og de 20 millioner nye spillere, som der kommer der, ikke? Og spiller det, ja. Og tænker, hvor må det være fedt, mand. Det der Edgerunner ser det var her fedt. Og så spiller de det der glitchy bug at miss, mand. Ja. Okay. Godt, de nåede at fikse. Ja, det vil jeg også sige. Og det, jeg synes også, det er fortjent, at de får lov at få ligesom en second wind her. Mm-hmm. Ja. Så vi håber på endnu mere Cyberpunk, når expansion packen kommer. Og den forhåbentlig virkelig gør det godt. Nå. Lad os lige hoppe videre til en lille sjov en her. Fordi at jeg har set, der har kommet noget buzz omkring, at EA de har annonceret et nyt spil, der hedder Wild Hearts. Mm. Har du hørt om det? Jeg har hørt navnet. Ja, præcis. Men der er lige kommet en trailer for det nu her. Og det ser sgu meget fedt ud. Der har vi simpelthen at gøre med, som de også selv siger, at det er et... Hvad kalder de det? Et beast hunting genre. Som jo er Monster Hunter, er det ikke? Ja, ja, ja. Det er jo at sige, at vi laver et Monster Hunter-spil, uden at sige Monster Hunter, ikke? Men det er simpelthen sat i det her, i det feudale Japan, hvor at monstrene er rimelig fede, synes jeg. Mm. Og så kan man se, at altså, der er sådan noget med, at de har noget teknologi på armen, der kan lave noget. Og det er også noget Koei Tecmo, kan jeg se, som der har... Det er nemlig det. ...lige nu udviklet den der. Ja, ja, de har stået så sammen med EA om at lave det her, men udviklerne er faktisk Omega Force. Ah. Som jo er dem, som står bag Dynasty Warriors.
Og det er jo et spil, der handler om at slå 1000 millioner mennesker ihjel på samme tid. Ja, ja. Og de går ret tit hånd i hånd med Koei Tecmo, så ja, jamen, det skulle ikke undre mig, faktisk. Nej, så det bliver spændende at se, hvad de kan få ud af Monster Hunter-formularen. Mm. Jeg synes i hvert fald, det ser fedt ud. Især monster-designet der, det holder altså 100. Ja, nu har jeg ikke set traileren, men i hvert fald, det så ret fedt ud på den lille skærm. Ja, du har set lige det her på vores lille skærm hernede, ja. Men altså, hvis det bare ser fedt ud i den lille skærm, så glæder jeg mig til at se det på den skærm. Ja, ja. Man kan også gå ind på vores hjemmeside. Der har jeg også smækket nogle screenshots op, hvis man vil nyde et stillbillede eller to. Ja. Så ja, og her der ser vi, hvad er det, vi ser her? Er det Dynasty Warriors? Det er sådan noget... Ja, det er også det her spil. Det er stadigvæk det spil. Base building, halløj der. Wow. Ah, ja, det ser sgu meget fedt ud. Så kan man ligesom lave sådan en tårn. Og det er jo selvfølgelig stadig meget hardt, det ser her. Ja, det var en kæmpe hammer, der smadrede ned. Altså, okay, jeg er hyped. Ja. Nu har I ikke lyd på her i det her indslag, men hop ind på hjemmesiden, ja. der kan I se den med lyd. Og nævner de, om det er single player only? Eller ja, det gør de faktisk. Det er faktisk, du kan have op til to spillere med co-op. Okay, så er det ligesom Monster Hunter. Ja, og det er cross-platform. Godt! Awesome. Ja, så det er jo meget fint. Det kommer på PC, Xbox og PlayStation. Sådan. Ingen Switch, Michael. Nej, skider med det. De har alle de andre Monster Hunter. Ja, præcis, ja. De har endda eksklusiv Monster Hunter-spil. Ja, ja. Ej, men det er fint. Ja, skal vi ikke lige holde videre til den sørgelige meddelelse? Til alle pirater derude. Ja. Skull & Bones er... Desværre udskudt. Igen. Ja. Igen. Igen. Igen, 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 igen. Det er jo et spil, som blev annonceret tilbage i 2017. Ja. På E3. Det er jo et elgammel nyhed, det her. Altså, spillet er. Og de har jo så på Ubisoft Forward her i september, tror jeg det var, ja, har de været ude og vise det frem igen. Og sige, nu er det her, ikke? Den 8. november. Ja, ja. Så kan I få lov at spille det. Du så dem til Gamescom, ikke? Ja, og der stod de også stolt og sagde, hey, det kommer til november, og vi er så glade, og sådan ser missionen ud og sådan noget. Og så kommer de her 3 uger efter og siger, det er vi sgu kede af, altså, men ved du hvad, vi tager den 9. marts 2023 i stedet for. Og det er noget af et spring. Ja, og kan man stole på det? Altså, det her spil, det er da, undskyld mig, det kan godt være, at folk er hyped omkring det, men det må sgu da snart være til at smide ned i skraldspanden, altså. Altså, hvorfor ikke bare gå lidt længere, og så bare gøre ligesom Monkey Island, og bare udskyde til 19. september, jo? Hvis jeg var dem, så havde jeg udskudt det 3 år, og så kan man kun positivt overraske ved at sige, nu kommer det faktisk om 1 år. Ikke, så man kan lige så godt lige sætte barren rigtig højt. Ja, ja. I hvert fald, hvis man er Ubisoft og laver et piratspil. Ja, præcis, ja. Nå, jamen altså, det var jo sådan set vores tre indslag, som jeg havde udplukket. Ja. Jeg har en lille ekstra ting. Okay. Nu er der godt nok ikke lyd på, men det kan være, at teknikken kan sætte lyd på, hvis de har styr på det. Ellers så klarer vi det nok, fordi vi har jo spillet Trombone Champ her på kontoret. Ah! Her for et par dage siden. Og det var vi jo svært begejstrede for, kan man sige. Ja, ja. Og der sidder man jo med sin mus og fører op og ned. Men hvis vi lige sætter det lille ekstra indslag på her. Kan se her. Se nu der. Ikke? Der er simpelthen en, der har fået modifieret en controller til at bruge en rigtig bazoon. What? Til at spille. Så der er en hiver op og ned i den der pind der. Så ej, hvor vildt! Efter det. Det er jo det var det noget, god indlæring. Det er fandme fedt. Det kunne være sjovt, hvis vi kunne finde ud af, hvordan det selv kunne fungere her på. Ja, men han har faktisk, altså nu, hans navn står nede i hjørnet på kilden. Han har sådan en helt guide, hvor han viser, hvordan han har gjort det. Så hvis vi lige går ud på nettet og får købt nogle forskellige reservedele på Amazon eller et eller andet, og en brugt person. Ja. Så kunne det være. Jeg synes bare, det er simpelthen fedt. Jeg har også set, at der er gået lidt dille i det her. Der er faktisk flere, der har lavet den her. Det er nice. Det er helt vildt nice, mand. Nå, ja, men man kan se, at det er sådan, det svinger meget med at ramme tonerne, kan jeg se her. Det er lidt... Ja, det ser ikke så let ud. Nej, man kan godt se, at det er en person, som der ved, hvordan man kan lave den her controller. Men ikke rigtig kan spille det. Det skal vi så også finde. Vi skal finde en rigtig personspiller. Ja. Ej, det er sikkert. Du kan godt gå i træningslejr, Michael. Mm. Ja, ja. Nå, men det var alt for spilnyhederne i dag. Ja. Vi sluttede af. Det var da lidt positivt. Ja, præcis. Ja. Det eneste, der ikke var positivt, var Skull & Bones, der sluttede af. Ja, eller, men det var det. Du kan godt lide, når vores nyheder de ikke slutter på sådan en downer. Ja, det er rigtigt. Det er også derfor, vi putter en lille sjov ting en gang imellem, ikke? Ja. Så lad os, mens vi møder højt, så siger vi tak for denne gang, og så ses vi i morgen.